jeg er virkelig træt. Nå, og ja. Sue havde sidste skoledag i går. Jeg er træt hele natten. Han har party hardet hele natten. Ja. Jeg har lige svømmet min 200 fri. Og jeg slog PR med 3 sekunder, og det jeg gik sindssygt godt. Jeg slog med sådan 40 sekunder. Ja. Wow. Det var fra 2016. Så du har seriøst slået med 40 sekunder? Ja. What? Vi har lige... Åh, det går ikke den vej. Det er bedre. Vi har lige svømmet 50 fly, og jeg slog PR med 1 sekund, så det er gået godt for mig. Hvad med jer? Jeg ved det ikke. Jeg venter med spænding. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke nok ild, tror jeg. Ikke nok ild. Sådan kan det gå nogle gange. Nu er det præmieafrækkelse, og heldigvis for det, fordi at, vi har brug for noget pause indimellem. Den næste år skal svømme med 50 fri. Nu bliver det gode løb. Vi har afsluttet 200 fri og 50 fly. Og det er dem, jeg bare gerne vil have ud af verden, så nu er det okay. Jeg slog ikke PR på min 50 fri, men jeg blev alligevel nummer 1, tror jeg. Håber jeg. Gud, det ser godt ud, Maria. Hun har lånt min dragt for at se, hvordan det er at svømme i stævnedragt. Jeg håber for dig, at den ikke flækker, men den sidder godt. Den sidder sygt godt på dig. Jeg har lige svømmet som mit sidste løb 50 ryg, og jeg fik krampe, da jeg satte i vendingen, så jeg svømmede de sidste 25 meter med krampe. Det var virkelig ikke særlig fedt. Jeg har 2 eller 3 løb tilbage. Ja, jeg har en. Er det sådan et okay stævne? Ja, efter jeg fik den her konkurrence, der kom efter min jeans. Så er det gået meget godt. Det var godt. Det går også godt herfra. Vi siger farvel, fordi jeg skal svømme nu, og så skal Sara også. Også i mikrofonen. Anne. Det er Anne. Vinder med skæbner. Det er jo Anne. Så vi ser Anne. Det er battle. Og så det battle alle sammen. Det er battlebierne. Oh my god. Oh my god. Sidste løb, som var 100 medley. Jeg nåede ikke at få vejret fra den anden. Jeg så, jeg var foran dig. Jeg var vejen. På bryst. Jeg så lige der vende om, så jeg... Så nakker hun bryst. Så jeg svømmede 1.14, hvilket faktisk også er PR, og du svømmede 1.12. Sejt, mand! Vi mangler lige... Åh, jeg er vildt forpustet. Det er ikke sådan med dårlig formtagning. Vi er færdige. Rigtig, Anna. Ej, vi mangler lige, vi skal lige have... medaljer, og så skal der pakkes sammen, og så skal vi op på kineserne og spise. Yeah. Sue fra svømmeholdets forældre har. Og nu bliver der far. Men så skal vi op og spise lækker kinesermad. Og vi glæder os mega meget. Og så skal vi også have overrækt pokaler og nåle. Og vi ved ikke, hvem der har vundet. Det er som sagt ud fra finere point, men at man finder ud af, hvem der kommer sådan et turtag. Vi kan godt lidt tænke os til det. Jeg tror lige nu, at det hedder Anne på første, mig på Anne og Sara på tre. Uden at være sikker, eller også Sara på tre. Tror jeg, den hedder Rasmus og Emil. Han tror jeg også. Og Laurits måske. Måske. Ja. Et,
Tada! Vi spiser nu på kineseren. Ja, super og, sorte, ja. Og det er ham eller hans forældre, der har stået her. Men! Åh, ja. Oh, hvor lækkert det er! Vi skal bare æde, vores bror fik lov til at tage fast! Ja, så altså, Maria, er det vores yndlings, det her? Ja. Istid, ikke piger? Jo. Hvad går vi efter? Millionen. Men jeg skal vinde op til en million, så vi kan også vinde 999.000, men okay. Det vil være okay. Jeg gør det i stedet for. Filmen? Ja, der er den der lille røde plet oppe i hjørnet. Nu går vi rundt og spørger folk, hvad de synes om Klubmesterskab. Hej. Hvad synes du om Klubmesterskab? Det er godt. Super godt. Er du glad for, at hvad synes du om Klubmesterskab? Nej. Mulle! Ja. Vi har Mulle på besøg i dag! Hej! Vi er glade for at have hende her. Og en Julie. Ja, en Julie. Hvad er det, I har fået, Mulle? Vi har fået en dry sack, altså en dry bag. En dry bag. Den er simpelthen så smart, at du kan have dine ting i den, uden at blive vådt. Og det her, det er faktisk en reklame for Sea. Nej! Det er en joke. Hvorfor er det, I har fået det? Det er fordi, vi er verdens bedste trænere. Og har noget mellem tænderne. Hvad sagde du lige, Mulle? Hvad sagde du lige? Jeg tror, at Stevens er de bedste. Og skal ingen tæske. Sara og Emma, hvad er det, vi skal nu? Vi skal købe lodder, så vi kan vinde en masse planter, der står på scenen. Du har bare sådan noget. Hvor mange lodder er vi ude i VSDP? 20 lodder, tror jeg nok. Altså, mig og Emma, vi er gået efter at vinde i år. Tanja, ja. Vil du have et tykkermi DM me? Friends forever. Eller, prøv at se. Can I keep you? Det her me. Det er lige sin rød. Fake rød. Hun vandt en plante fra en planteskole. Du er jo bedre. Ej, så er du den er god til, når du falder musikken. 2244 point. Og på førstepladsen er det Anne med 2940 point. Anne er den, der lavede det højeste pointantal i dag, med lige under 600 point i hendes 200 fri. Hos herrerne skal vi se Laurits Holm på en tredjeplads, til nærmestvis navnebror Emil Holm på en anden plads med 2568 point. Og Rasmus, du kommer ikke så tit, men så kom du nu herop og få en førsteplads med 2752. Tillykke. Nu når vi har dem alle sammen, så synes jeg, at de alle sammen skal have en kæmpe mæssig hånd. Fordi jeg har gjort et kæmpe stykke arbejde, ikke kun i dag, men hele året for at nå hertil. Altså, er du glad? Ja. Hej Felix, er du glad? Ja. Du er glad, Laurits? Meget. For, er du lidt sej? Ja. Mega sej. Det var vores årgangspokaler.